Velkommen til Gode Fif, program, hvor det jo er seeren, der kommer med rådene. Vi har fået et brev her fra Henny Olsen i Hvidovre, som skriver: Kære Gode Fif, vi kender vist alle det, at vores ovnfaste fad eller brædepanden er blevet snasket efter en tur i ovnen. Men her kommer det gode fif for Henny så. Før man lægger sin mad, det kan være så en kylling, ned i brædepanden, så tager man lige et stykke tape og lægger ned under. Således brænder maden ikke fast. Og hun skriver ind videre, og nu bliver det rigtig smart. For at undgå, at tapen skal brænde fast, så tager man noget andet tape og lægger under det første tape, således er det sidste tape lige til at fjerne bagefter. Rigtig smart, Henny. Vi kvitterer selvfølgelig med en flaske gammeldansk. Tak for i dag.